I dag, der skal mig og min storesøster lave mad. Vi skal have miso. Så lad os bare komme i gang. Det hedder umami, og det er noget vegansk kyllingagtig fong, som smager af kyllingefong, men som ikke indeholder kød. Og hvad er det her? Det er miso. Yes. Det er sådan noget fermenteret noget, man bruger sådan en del i det asiatiske. Så hopper vi bare ind, ikke? Der er forsløg og citrongræs i. Så kan jeg citron, inden vi har mas med en kødhammer, som I så lige før. Du filmer. Nu prøver jeg at hakke en citrongræs. Det er så vores gumbeans, som vi skal have med i suppen, som vi skal til at lave. Det er gumbeansen. Så skal vi have de her ris i, som der står. Ris, mugget. Jeg ved ikke lige, hvad man kalder det, men det skal vi have i. Sådan her ser det ud. Okay, så tager vi bare en skefuld. Okay, er det her nok? Så. Okay, det er virkelig besværligt at finde. Okay, og så en mere. En mere. Den der, ja. Okay. Hvad skal du på at krydderi? Jeg skal også i gang. Så er Freja ved at gøre forslag klar. Så sætter vi den op i. Okay, skal jeg? Vil du holde den? Vil du gøre det? Ja, jeg kan godt prøve. Bare lad være med at undgå at dreje den der hinanden. Bare sæt den ned der. Så drejer du den øverst, du har fat i. Okay, hvad? Drej den. Og så tager den op der. Jamen, jeg kan. Ja. Den der. Okay, det var virkelig nøjere. Nu hælder jeg så vand i. Smag i. Nu kommer der så lidt chili i. Det er så vores gumbeans nu. Nu kommer der lidt hvidløg i, eller lidt meget. Så er vores suppe færdig. Ser sådan her ud. Ja, det her, det skal lige op ind i færdig. Eller citrongræs. Nu kommer vores gumbeans op. Giv lidt... nu kom de. Wow. Jeg er voksen. They have this bambus. Yeah.